Nummeret kommer her. Sæt væsentligt ned i tempo. Musica.
prøver simpelthen at se, om jeg kan følge med i original tempo. Jeg tvivler på det, men jeg kan godt forsøge. Så skulle der være lidt at øve på. Den er i hvert fald ikke, den er ikke helt nem, må jeg sige. Jeg har brugt noget tid på at lytte den af.